Lumper. Ja, det er ikke lumper. Det er lumper. Er vi på igen? Godt. Jeg håber, lyden den blev lidt forbedret. Det, jeg har gjort klar til nu... Vent et øjeblik. Vi har ikke enten to med. Ja. Popper I op derpå? Nu kommer det. Ja, det er godt. Det er godt, I kan finde på, eller ikke finde på, at finde ud af at komme med igen. Nu når vi lige prøver at sy lidt smuk elastik. Smuk elastikken var altså denne her, og den findes i to bredder, og det findes i sort og i hvidt. Ja, kan du godt se symaskinen derfra, Lone? Det er godt. Man syr det altid på, når man har sit arbejde liggende glat. Så hvis det var rundt i taljen på min dragt her, så vil jeg have syet den ene side søm, og så vil jeg sy båndet på, inden jeg syr den sammen i den anden side. Og så kører man imellem rillerne her. Bare med helt almindelig lige ud. Og nu har jeg syet den på oppe i toppen her, så jeg har vendt kanten ned under. Går det bedre med lyden? Jeg syr imellem alle rillerne her i elastikken. Kodeskiltet. Det jeg syr på her i dag er en Pfaff Expression 710. Det er sådan en A-maskine. Den bliver man bare så glad for at arbejde med. Nu tog Lone jo det brede bånd, så jeg skal jo sy mange sømme her ned igennem. Så mangler jeg lige en tur mere. Sådan der. Så nu er den syet med rillerne ned igennem. Og så fanger jeg trådene ud. Elastiktrådene her. Trækker jeg lige ud. De ligger to og to. Og dem har man jo ikke syet i. Rillerne man syer ligger langt væk fra elastiktrådene. Så. Det var den ene side, og det samme herovre i den anden side. Og I stiller endelig spørgsmål undervejs. Har vi fået alle med igen? Vi er 134. Vi er 134, det var herligt. Hvis ikke man har fået det hele med, så bliver videoen slået op bagefter, så kan man se dem igen. Ja, som Lone siger, hvis ikke I har fået det hele med, så kommer videoen jo til at ligge inde på Facebook bagefter. Se, nu skal jeg trække de her elastiktråde, og jeg skal have fat i dem alle sammen på én gang, så jeg får lige meget rynk hele vejen. Og nu er det her et lille stykke, så jeg skal passe på, at jeg ikke bare rykker trådene ud i den anden side. Så jeg rykker lidt ind fra den ene side. Og fra den anden side. Og på den måde får jeg nogle fine elastiske rynker. Sådan her. En tur med strygejernsdamp giver en rigtig god effekt. Jeg syr lige ned over her, så jeg får styr på mine elastikker.
Så. Åh, vi skal den anden vej. Nu var det her bare et helt lille prøvestykke. Men på den måde her, kan man altså få elastikrynkerne rigtig fint fordelt. Og vi går lige en tur over til strygejernet. Fordi så ligger jeg det med elastikkerne opad. Og så bruger jeg mit dampstrygejern, som ikke rigtig har ret meget vand, men må ikke det går. Og så uden at sætte strygejernet ned på, så giver jeg det her damp. Og det får elastikrynkerne til at trække rigtig fint sammen. Så vi får et fint ryg. Så det var smuk elastikken, og det er altså den, jeg har her i taljen her. Ja, lad os se, hvad vi mere har hængende. Der bliver spurgt, om det er nok at sy hen over to gange, hvis det er til en linning. Når man skal synes, det var et godt spørgsmål, der kom. Det er rigtig godt input, I kommer med. Fordi det er da rigtigt. Hvad skal der ske herefter? Jeg syede hen over to gange for at holde styr på elastikkerne. Men den skal jo selvfølgelig så ligge sammen og så syes igen. For det er rigtigt, man skal gøre sig umage for at have godt fat i de her elastikker. Så den skal samles. Nu har vi faktisk fået lavet en fin lille ærme her. Men hellere en tur for meget hen over de små elastikker, så ikke de render ind. Sådan her. Så har vi faktisk også, hvis man kunne bruge det som en ærmemanchet. Sådan. Ja. Sådan der. Så det er vigtigt nemlig at få fat i elastiktrådene. Så hellere en gang for meget, end en gang for lidt. Så er der nogen, der spørger, hvor bred den findes i. Det var godt. Lone, hun kommer lige med den smalle udgave. Det er den, jeg har på dragten her. Og så var det her den brede udgave, og som de er her i sort og hvid. Og kalder vi dem ikke smuk elastik? Det mener jeg, vi gør på vores hjemmeside. Ja. Og alle de her ting, jeg viser, dem har vi jo selvfølgelig her i butikken, men vi har dem jo også lagt ind på vores webshop. Og vi har faktisk prøvet at lave et lille tilbud til jer. Hvis I handler via vores webshop i denne her weekend, i dag eller i morgen, så har I muligheden for at skrive denne her kode. Sycafé maj. Den skriver man, når man har puttet varer i sin kurv. Og når man kommer om til sin adresse, så er der et felt, der hedder rabatkode. Og der skriver man sycafé maj, så får man 10% på sin køb. Og det gælder på alle almindelige varer, ikke udsalgsvarer, men alle almindelige varer. Så for eksempel båndet, jeg lige har vist, eller for eksempel en symaskine, som jeg lige sidder og syr ved. Der får man også 10%. Så det gælder i dag og i morgen. Der bliver spurgt, om den brede smuk elastik kunne bruges som linning i en nederdel. Det kan sagtens bruges som en linning i en nederdel. Helt sikkert. Det kan fungere rigtig fint. Det er som manchetter, og det er som taljebånd her i den smalle udgave. Men også kan det sagtens stå alene som en linning i en nederdel. Det er en nem måde at få lavet en fin sommernederdel. Så er der et spørgsmål mere. Ja. Der bliver spurgt, om du kan vise, hvordan man gør, når der skal syes knapper på skuldrene. Altså om de bare er syet på den samme syede skulder. Åh, ja. Vi tager lige en nærlæser den. Fordi det er rigtigt. Jeg er jo en værre en. Jeg kan ikke lade være med lige at lave lidt ændringer på de der mønstre. Fordi på mønstret her har man en... Sådan der. Ja. Her har man jo en almindelig skuldersøm, og man har en almindelig rund hals. Det jeg så har gjort, det er, at jeg har tegnet mønsterdelen op igen, rundt langs med skulderen og rundt i halsen. Og så har jeg tegnet den i 4 cm bredde, så jeg får lavet mig en belægning. Og den sidder her indvendig. Nu knapper jeg den
knapper jeg lige op, så I kan se belægningen. Kan I gætte, hvem der har syet knapperne på? Moa! Mig og en håndsynål, det er ikke nogen god kombination. Se, her indvendigt ligger belægningen. Så det er simpelthen mønstret, der er tegnet af, og så klippet i 4 cm bredde. Så man syr og vender belægningen på, og så på bagstykket har jeg lige lagt sådan en lille liste ind, hvor knapperne skal sidde på, fordi skuldersømmen skal jo stadigvæk passe her henover. Så der er ikke lagt noget til i strikken, men der er et underfald ekstra af det her stof, og så belægningen på. Så knapperne sidder på underfaldet, og knaphullerne er lavet op i skuldersømmen på forstykket. Godt spørgsmål. Bare kom med dem. Så har vi en, hvis det er sådan, og den gør jo egentlig meget gældende til den der henne. Hvis det er sådan, man skal have smuk i en hel top, syr man så flere smuk elastikker sammen. Ved du hvad, det var et dejligt cue, for det bringer mig simpelthen lige videre til en anden måde at lave elastikrynker på. Og der har vi et tillægsspørgsmål, der er en, der gerne vil vide, hvor meget stof skal man bruge til sådan en top? Til denne her top? Ja. Se, fordi en anden måde at lave elastikrynker på, hvis man sådan skal have rigtig store stykker, eller hvis det sådan skal være lidt mere luftigt, at der ikke må sidde sådan et bånd på bagsiden, så er det her, hvor vi har lavet, det bliver lidt frækt det her, men det håber jeg, I kan tåle. Hvis mændene kigger med, så hold dem lige for øjnene. Her er der elastiktråd på bagsiden, så det er altså ikke bånd, det er elastiktråd, som er kommet i undertråden. Og så syr man hen igennem stoffet, og så får man de her rynker. Til sådan en top er der brugt en lille halv meter, 45 cm. Og så syr man alle de her kanaler. Det har vi lavet en YouTube-video om med masser af fif til. Men jeg vil gerne lige sy en søm med elastiktråden. Jeg tror, spørgsmålet gik på, hvor meget skal man have ekstra i bredden? Ja, altså bredden her er der brugt stofbredden, 140 cm i bredden. Og altså, den kan jo passe mange størrelser, fordi det netop er elastik. Så altså, elastikken rynker cirka ind til det halve mål, nogenlunde. Og når man syr med elastik i undertråden, den ligger nede i tilbehørskassen. Jamen, den rulle, den var på. Den ligger derovre ved computeren. Den var her. Elastiktråden er sådan en her. Den vi godt kan lide at bruge, er Gütermans Shearing Elastik, hedder den. Det er også den, man laver perler på, for eksempel. Og den skal jeg have på spolen, men jeg håndspoler den. Jeg putter den altså ikke på spoleapparatet på symaskinen, for det vil blive alt for stramt, og det kan løbe løbsk for en. Så jeg sidder og håndspoler den på spolen, så den ikke er strammet, når den ligger på spolen. Og så er det lidt forskelligt fra maskine til maskine, hvordan med trådspænding og sådan noget. Men altså her synes jeg, det passer bare, at jeg bruger den almindelige trådspænding, jeg kører med. Henter lige undertråden op her. Sådan der. Så nu ligger elastiktråden her i undertråden. Og så kan man justere rynkerne lidt på, hvor lang stinglængde man har. Nu prøver jeg lige at sætte den op på 3 mm stinglængde. Kommer rynkerne ud fra elastikken her. Og hvis jeg skulle sy sådan en top, så vil jeg ikke bryde tråden nu, så vil jeg vende og sy tilbage. Og som sagt, så har vi lavet en udførlig YouTube-video med en masse fif om, hvordan man kan sy lige her. For det kan godt blive lidt svært, når rynkerne ligger op og ned af hinanden. Men som sagt, kan man justere rynkerne på ens stinglængde eller eventuelt ens trådspænding. Så man vender og vender og vender, så man ikke får brudt elastiktråden.
vi en god hjælp af varmer i strygejernet op. Se, her kom der elastik på denne her måde, og så ligger elastiktråden her på bagsiden. Lone, vil du prøve at følge med, så vi kan se, hvad der sker, når vi damper her? Yes, jeg prøver lige lidt. Sådan der. Fordi denne her kryber også rigtig meget nu, når den får damp. Og det er på samme måde, jeg bare holder strygeren henover. Og I kan ikke have nemt se, hvordan det virkelig skrumper ind. Og så får man de fineste tætte rynker. Og det bliver noget mere rynket og elastisk, end da vi brugte båndet. For der sidder jo ikke noget på bagsiden her, som fylder. Så en anden måde at lave elastikrynker på. På toppen, jeg viste jer, der havde jeg brugt en rulle elastiktråd. Denne her, der var det lige præcis nok med en rulle elastiktråd. Så det sluger lige lidt. Man skal ikke gå ned på mængden af elastiktråd. Der bliver spurgt, om vi sælger strygejern. Ja, vi sælger strygejern. Ja, der kom et spørgsmål om strygejern, om vi sælger dem. Vi er rigtig glade for det her Olicio strygejern. Det her, som hæver sig selv. Man sætter det ikke op på højkant. Når jeg tager fat i det, så er det klar til at stryge. Når jeg slipper det, så rejser det sig op igen. Og den har sådan en god tip, så man kan komme ind godt ind under her. Der er et langt stykke her, hvor man kan komme ind, hvis man skal stryge ved forkanter og deslige. Og det findes på vores hjemmeside. Det der vil der jo også være rabat på. Og det hedder Oliso. O-L-I-S-O. Fik jeg et mille bly? Det gjorde jeg. Mm-hmm. Ja. Der er også gang i at sy til børnene. Det er bare det gamle, men skidt nu med det. Er det ikke det? Nå. Er det det? Så kigger jeg. Jeg tror, den ligger derhen, men det er også lige mig. Der er rigtig gang i printerne rundt omkring. Man kan godt se, at de fleste stofproducenter har fået digital printer nu og trykker stof på. Så vi får jo flere og flere af de her rapporter, som er trygt, hvor man køber en bestemt mål. En rapport, det er måske 70 cm, og så er der forskellige tryk hele vejen henover. Og det kunne for eksempel være den her, som er sygt ud af en rapport. Så der er en print, og der er en stribeinddeling, og der er noget ensfarvet. De findes i rigtig mange forskellige udgaver, og især til børn. Det her er fra bladet, der hedder My Little Darling. Det er et tysk koncept, vi kører, hvor vi har mønstrene til både store og små børn. Og så har vi alle stofferne, der er brugt heri. Så rigtig sødt og enkelt børnetøj, og med en masse smarte print og kvaliteter. De her bukser er jeg ved at dø for selv at få. Altså jeg er træt af, at jeg ikke lige kunne passe dem her. Jeg synes, de er mega søde. Og det er sådan en fin, vævet vare med lidt struktur. Så sød til drenge og piger. Der er bare lige et par enkelte, der har spurgt til prisen på strygejern. 12,49 tror jeg, det er for prisen for strygejernet. Og det er inklusiv en strygestift, man kan rense sit strygejern med, hvis det går galt med fliselinen. Street style, er det også til voksenstørrelser? Hvis man vil lave rapporten, altså jeg tror faktisk godt, man kan godt lave en voksenstørrelse, men så skal man tilkøbe noget koboldblå bomuldsjersey for eksempel til ærmer, fordi eller man kan selvfølgelig også købe to rapporter, hvorfor har jeg ikke tænkt på det? Men eventuelt noget til ærmer, fordi man vil jo ikke kunne have ærmerne ved siden af på den samme rapport. Og lige i forbindelse med de der voksenrapporter, så har vi lige fået denne her ind ad døren. Så den skal der altså lige syes et eller andet smart op i noget vandfalds t-shirt eller sommerkjole eller noget. Jeg synes, den er super flot og frisk med Marilyn Monroe her i dejlige farver.
Og det er sådan en lækker viskose jersey, den er på, så det er sådan lidt mere blødt faldende, end den anden var på, en Isoli, eller en French Terry, som det hedder. Nå, så denne her sag. Det er en lille top, som også kommer fra de samme blade. My Little Darling, hvad hedder det til børn? Og det hedder Millie Blue til voksne. Og hernede i Stof og Sy har vi jo lavet fredagstrøjer i lang tid, som vi har strikket. Og så blev vi enige om, at vi skulle sy en til foråret. Og det er så blevet til sådan en helt enkel top, som pigerne hernede har lavet i mange forskellige varianter. Og jeg skal jo altid vise mig lidt, så jeg skulle lige overgå dem lidt på måden at sy den på. Så jeg tænkte, den laver jeg da lige patchwork. Så det blev en sammensætning af en masse af mine Liberty-rester, jeg har sat sammen her på. Der er en bund, ensfarvet bund, og så har jeg simpelthen lagt puslespil. Og så er der en jersey-ryg, det er silke-jersey. Og det er også silke-jersey, jeg har kantet hals og ærmer med. Og så med en lille stolpelukning. Tak. Så sådan kom min fredag, som vi nok måske laver om til mandags top, men det er sådan noget med, hvornår vi er flest på arbejde og samlet. Men den kom til at se sådan ud. Nogle af de andre piger har lavet med små flæser i kanten og forskellige løsninger. Så dem skal I komme ind og se, når der kommer også billeder ud, når vi er klar alle sammen med dem. Og så var det jo, Lone var så fræk at spørge ud i den dejlige store æder, om I har lyst til at se den her teknik. Og da hun havde spurgt om det, uden at spørge mig, så fik hun simpelthen en hel linje af gal og sure og rasende smiley'er. Fordi jeg siger til Lone, det her er jo ikke nogen teknik, det er jo bare fusk. Det er jo bare noget, jeg har gjort. Jeg ved ikke, hvad det hedder, det jeg har gjort, fordi det blev sådan lidt på må at få. Men jeg vil gerne vise, hvordan. Fordi hvis jeg kan fuske, så kan I også. Så lad os lige prøve at se, hvordan vi gjorde. Vi skal i hvert fald først have vores elastiktråd af. Er vi stadigvæk mange på? Vi er 176. Hold nu da op. 176 mennesker, der har tid til at sidde og hygge os og følge med. Det er det rigtig dejligt. Men vi har lige fået to kommentarer om, at lyden er lidt træls igen. Jeg ved ikke, om det er et generelt ting. Okay. Ja, jeg skal prøve. Og det er godt at sige endelig, når jeg skal tale højere, fordi man luller ind i den samme gænge igen. Skål i kaffe og juice og hvad I ellers har derude. Jeg prøver lige at klare stemmen lidt. Så havde vi et spørgsmål, som spurgte, hvor stor den der bluse gik til, og den går til størrelse XL. Ja. Mønsteret i Milli Blue går op til størrelse extra large, har vi lige fundet ud af. Da jeg klippede min bund, der klippede jeg den lidt ekstra stor. Jeg har klippet den med cirka 3 cm ekstra søm her, fordi jeg skulle ligesom lave puslespillet og så klippe blusen helt perfekt til efterfølgende. Så jeg klippede den sådan lidt rigeligt stor, men jeg har stadigvæk holdt mig til at klippe fasongen i stedet for bare at sidde med et firkantet stykke stof, så jeg ligesom vidste, hvor jeg arbejdede mig henad. Og så startede jeg nede i bunden. Med at lægge en rest på. Og der er ikke noget, der bliver klippet til på forhånd. Jeg tog simpelthen min stak og greb den op af sykurven og lagde den ved siden af mig. Jeg begyndte ikke at kigge på farver eller sortere eller mønstre. Altså, hvis man først begynder at tænke, så kan det altså, ja, så kan min hjerne i hvert fald godt blive påvirket af, at det bliver for ens, og så er den lige pludselig grøn i den ene side og lyserød i den anden. Så jeg lagde bare en stak op, og så ville jeg ikke gå efter nogen bestemt, bare tage den næste i stakken. Og jeg sidder med almindelig ligeudstænkt 2,5 mm, og så lagde jeg den næste lap på ret mod ret.
der spørgsmål? Der er en, der spørger på, om vi også holder sygkurser i virkeligheden, når vi engang slutter i det her afsnit. Det er netop det, alt det her afledt af. Vi har faktisk på nær om mandagen, men ellers har vi sygkurser hver dag herinde i butikken. Det er sygkurser, hvor der er 6 mennesker på holdene, og man er inde i 3 timer og bliver undervist. De ligger i dagtimerne, og vi har et hold, der ligger om aftenen også. Så tirsdag, onsdag, torsdag og fredag har vi sygkurser. Om fredagen plejer vi at holde et specielt temakursus, hvor det er en specifik ting, vi kigger på. Om det er en lille patchwork-taske eller pude, eller om det er, hvordan syr man lynlås i lommer og alt muligt andet teknikkurser. Det kan være mange forskellige. Og så også vores populære kend din symaskine, kend din overlocker, kend din broderimaskinekurser, hvor vi sådan nørder i selve brugen af maskinerne. Så ja, der er masser af sygkurser, når vi får lov igen. Så er vi over 200 mennesker. Hold nu op. Og de fleste har rigtig god lyd. Det var godt at høre. Dejligt. Og I ser igen, hvor jeg er ved at glemme det. Jeg syr lappen på her nedover. Og så vipper jeg firkanten op her. Der bliver spurgt, om du syr med zigzag eller lige ud, når du syr lapperne på. Jeg syr kun med lige ud sting. Og så lægger jeg den næste lap på. Der er en masse klistermærker på her. Dem skal vi ikke have med. Så jeg hele tiden dækker den næste lap med sømmerummet. Og jeg kan ikke altid regne ud, hvor vi ender. Eller hvad retning den falder. Men det blev jo da til en top. Se, og på den måde bygger jeg op her. Så kunne det være godt at få en lang en på her. Og det er ikke altid, jeg går helt ud i kanterne. Jeg ved, jeg hele tiden kommer forbi igen og dækker på en måde. Og nogle gange får jeg lidt meget sømmerum til at ligge indunder. Så går jeg ind og klipper sømmerummen af, så der ikke ligger en masse indunder. Og på den måde bygger jeg det simpelthen op hele tiden, vipper over og vipper over. Jeg kom ud i nogle situationer, hvor jeg havde brug for at folde sømmerummet. Jeg tager lige en klister. For eksempel, nu skal jeg lige se sådan her. Hvis jeg nu syr en på her, og så skal den foldes herop af, jamen så forbereder jeg nu ved at folde sømmerummet. Ja. Se, så foldte jeg sømmerummet med det samme, så når jeg vipper den her op, så er sømmerummet foldet ind, fordi jeg fik sådan en mærkelig tut her. Så på den måde bygger jeg på og på hele tiden, og får lukket det lyseblå stof inde. Så det er simpelthen bare et stort puslespil at sørge for at klippe de her overskydende sømmerum af undervejs. Og igen det der med at lade være med at kigge på, nej, nu skulle den være rød, nej, nu skulle den være grøn. Og når jeg så har fyldt hele blusen her, så har jeg jo så syet med en fin pyntesøm. Jeg valgte en af de her flotte broderitråde, der skifter farve. Jeg ved, det er nok svært at se på billederne her, men jeg har så brugt forskellige farver. En, der skifter farve i røde farver, en i grønne farver, og lavet sådan en afsluttende stikning henover. Så. Kom
der en anden farve tråd på, og så er problemet altid at vælge en søm, fordi der er simpelthen så mange. Det var den her. Ind i menu 3. Antik håndbrodering. Der kan jeg godt lide, det hedder håndbrodering til mig, der aldrig rører ved en håndsynål. Jeg vil lige hurtigt sige til Kirsten Hansen, hun har lige spurgt, om der bliver lagt en video ud med en pæn stolpelukning. Den er skrevet på vores videoliste. Ja. Se, nu har jeg sat den farvetråd i, og så kører jeg simpelthen en pyntesøm lige hen i spejlet af sømmen. Kommer til at stanse lige op ved en søm, så jeg bruger lige min hæftefunktion her, så jeg får hæftet og klippet tråden. Kan jeg overdøve symaskinen? Kan I høre, hvad jeg siger? Så fik jeg en pyntesøm henover. Og der syede jeg dem sådan hist og pist, og så skiftede jeg farve og syede dem, så de også blev helt blandet. Og det der blandede udseende, det er det, der giver den der folklore-agtige fornemmelse. Så her er altså... stop, det var ikke den knap. Det var den knap. Så på den måde bygger jeg det op, og så presser det til sidst. Og allersidst lægger jeg så mit mønster på igen, og klipper det hele til, så jeg får den rigtige facon. Men på den måde er jeg sikker på, at jeg har lapperne med helt ud i kanterne. Ja, vi må have fundet et navn til denne her teknik. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Men det kommer lige pludselig. Der er en, der ønsker sig et Liberty sykit. Et Liberty sykit, det kan jeg godt forstå. Liberty, det er verdens bedste stof at sy i. Det bliver bare altid super flot, det man laver. Synes I for øvrigt ikke også, det er nogle sjove skjorteknapper? De er også forskellige. Her har jeg for eksempel syet en skjort, også i Liberty. Og når man syer skjorter i Liberty, prøv at se de her kravehjørner, kan I fornemme dem? De står bare fuldstændig skarpt, og sådan er det at arbejde med Liberty. Der er ikke noget, der bobler og snor og drejer, det ligger sig så flot. Det er lidt dyrere end anden almindelig bomuldsstof, men man får så meget forærende i det, og så holder det bare i vask og brug. Hvad var det spørgsmål, det gik på? Der var et spørgsmål, der står, hvis jeg skal på sykursus, hvad skal jeg så medbringe? Ja, når man går på sykursus hernede hos os, så opfordrer vi, at man har sin egen maskine med. Og det er fordi, vi vil så gerne lære jer, hvordan I bruger de maskiner og udnytter dem ordentligt. Så derfor opfordrer vi til, at man selv har sin maskine med. Hvis man nu er en, der har tænkt sig at komme her på cykel, og det ikke er nemt at have maskinen med, så har vi selvfølgelig symaskiner i huset. Vi har også en overlocker altid stående, og vi har coverstitch-maskiner. Så man kan sagtens låne herinde, men jeg synes, man får meget ud af at få en masse fif til den maskine, man selv arbejder med. Og lurer mig, hvis det er, man sidder med et gammelt lige, og man kan sagtens komme i gang, og man kan sagtens begynde at gå på sygkursus. Men man bliver måske fristet til at skifte den ud på et tidspunkt. Og i forlængelse deraf, så bliver der spurgt, kend din symaskinekurset, gælder det kun symaskiner købt hos jer? Ja, altså kend din symaskiner og overlocker, og kend din broderimaskiner. Der vil vi gerne tage imod alle, der har købt enten en Faf eller en Husqvarna Viking-maskine. For det er de maskiner, vi kender, og det er dem, vi er uddannet i. Så kend din symaskiner, der underviser vi alle kunder, om man har købt den online, eller man har købt den ved en anden forhandler. Det ser vi ikke stort på, men det skal være en Faf eller en Husqvarna. Og sådan et kend din symaskine-kursus, det er 3 timers undervisning, og det giver man 600 kroner for. Men har man købt symaskinen i stof og sy, så får man halv pris på de der sykurser. Så kom, om du har købt den på en messe eller noget, så kan du sagtens komme og være med på vores kurser. Og husk igen lige, jeg nævner lige koden her, at hvis I handler på vores webshop i denne her weekend, lørdag og søndag, så kan man skrive rabatkoden SYCAFE
maj. Og det skriver man til sidst, hvor man taster sit navn ind. Der er der en rubrik, der hedder rabatkode. Så får man 10% på sin køb, dog ikke på tilbudsvarer. Der bliver spurgt om, hvad den symaskine, du søger på nu hedder. Ja, jeg sidder med en Pfaff Expression 710, som er en rigtig dejlig symaskine. Det er ikke en broderimaskine, men det er en maskine med en dejlig stor arbejdsplads, super godt lys, og så de der gode faciliteter med hæve og sænke trykfoden, tråd afklip, automatisk hæft. Alle de ting får jeg fuldstændig glæde af med de ting, jeg lige har siddet og arbejdet med her. Jo, den har også en masse sjove og flotte pyntesøm, men det er de der grundelementer, der bare er så godt ved en symaskine, der er dejligt. Og der er jo overtransportør, den sidder her, som gør, at tingene de kommer bare til at ligge fuldstændig glat. Her, hvor jeg har arbejdet med fast Liberty og Jersey stof, jamen det er ingen problemer at sy på. Et symaskine spørgsmål mere. Ja. Der bliver spurgt, om man kan købe en god brugt symaskine hernede. Ja, gode brugte har vi ind imellem. Men ikke så tit, for vi er kræsne, når vi sætter brugte maskiner i stand. Og det er vi ud for den ting, at vi skal sælge en brugt symaskine med 2 års garanti, lige så vel som der er på mange nye maskiner. Og det vil sige, at der kan godt være en symaskine, der er 20 år gammel, som stadigvæk er god. Men hvis ikke vi kan supportere den med reservedele, kan vi ikke sælge den som en brugt maskine. Vi skal kunne give garanti 2 år frem. Så indimellem har vi brugt det, men vi har dem ikke lang tid ad gangen, når vi har brugte maskiner. Vi har faktisk folk skrevet op til brugte maskiner. Men det kan I forhøre jer om, hvis det er I interesseret. Vi har symaskinepriser fra 1.295, det koster den billigste symaskine, vi har, det er en Husqvarna. Og så ligger de jo i prisklasser på ja, 3, 4, 5. Denne her ligger i 11.000, 12.000, 14.000. Kommer vi over i broderimaskiner, så snakker vi 25.000 og helt op til 70.000. Så der er til alle behov. Og lige sådan med overlokker, dem har vi fra godt 3.000, 5.000 op til 9.000 kroner. Så, men allerbedst vil være at komme ind forbi og få en symaskine snak med os. Vi sælger symaskiner med hjertet og med det, vi kender til at sy på maskinerne. Det er det, vi sælger symaskinerne ud fra. Skal vi se, hvad vi mere har på bøjlestangen herovre? Hvis du vil have et par forslag til teknik, ja. Så er der blevet foreslået fusketeknikken. Ja. Eller Scanner Bronze Quilt. Ah, rigtig gode bud. Eller Crazy. Ja, der kommer bud på, hvad vi skal kalde teknikken her. Der er et bud på fusketeknikken, det ligger lige op til mig. Eller en, der kalder det for Scanner Bronze Quilt. Det var også et rigtig godt ord. Og så Crazy Quilt. Og det ved jeg, der er noget, der hedder i forvejen, og jeg ved ikke, om det er det her. Så det ved jeg ikke, om vi kan lægge os op af. Der blev sagt, at det var det, der blev kaldt i... Uden virkelig verden, det hedder det Crazy Quilt. Nå, okay, det vidste jeg ikke, jeg kunne. Ja, hvis vi lige hopper videre hen af sådan en modestien om, hvordan bukserne skal være i øjeblikket, så er der hvide på bukserne, brede ben. Det her er en af Onions lidt ældre mønstre, som er med et hoftestykke og et bindebånd, som bare er et pyntebindebånd. Og her er der faktisk også lommer i, og der sidder lige en usynlig lynlås heromme i bagstykket. Den er syet i en viskose kvalitet, der er sådan en lille smule meleret, så den ligner egentlig lidt noget hør, men det er viskose. Mønstret hedder 4019, og det er fra Onion, og den kan laves i mange kvaliteter. Jeg har engang syet den i thai-silke, kan jeg huske, for mange år siden, det er nok snart 20 år siden, så gammel er mønstret. Der vaskede jeg thai-silken på 40 grader, så den blev kogt, han har sagt ikke kogt, men den blev krympet, og så syede jeg de her bukser. Ej, de var gode. Nå, det var lige et sidespring til dem. Men fine hvide bukser. Og noget af det, som hvide bukserne også bliver lavet rigtig meget i nu, det er vores køkkentern. Kan du se dem der? Ja, jeg tror godt, de ser. Ja. Køkkentern er bare et hit ud over alle kanter lige nu. Det er den klassiske bomuld. Vævet, gennemvævet. Og med den 1x1 størrelsen, og vi har den i, jeg tror, i 10 forskellige farveudgaver.
Der bliver syet hvide bukser med elastik i taljen. De er lidt pyjamasagtige, men det er virkelig et hit. Og det er især de unge piger, mange af dem tror jeg, som er hjemsendt fra efterskoler og alt sådan noget lige nu, de syer de her hvide bukser. Og så bliver der samtidig lavet toppe til i det samme, så man har et sæt på i den samme tern. Forleden dag var der en, der skulle sy de her bucket hat eller bøllehatte også i køkkentern. Det synes jeg også var rigtig sødt. Så køkkentern er et kæmpe hit, og det er en dejlig, ren bomuldskvalitet. Vi får denne her fra Tyskland, så det er en god bomuldskvalitet. Og rigtig sød til alle de her hvide bukser. Før viste jeg lige kort Liberty skjorten. Det er et af vores populære skjortemønster, som er burde 2561. Jeg har lige solgt det i dag, så jeg kan ikke vise jer det i dag, men det kommer hjem igen. Men det er, hvis man skal starte ud med at sy en skjorte, et ret enkelt skjortemønster at sy. Så her er skjortemønstret fra burde 2561. Og det der med at sy en skjortekrave, der har vi simpelthen lavet et lille YouTube-video om, hvordan man syr en perfekt skjortekrave med stand. Så den ligger inde på vores YouTube-kanal Stof og Sy. Der kan I se, vi har både en film, der fortæller om, hvordan man stryger fliseline på. Det kan man faktisk også få nogle fif til. Men der er også filmen om at lave en rigtig fin skjortekrave med stand og med krave. Og det her blev så på en lille snydebluse, som man kan bruge under alle de her dejlige mohair-trøjer, der er i brug lige nu. Så snakkede vi... Nej, det kan jeg faktisk ikke huske, om vi har snakket om flæser. Har vi snakket om flæser? Det har vi ikke. Men flæser er også et hit. Altså rynkede flæser på enten kjoler, det kan være på ærmer, det kan være nederdele. Her har vi en nederdel med masser af rynk. Det her er piskesmæld. Gode gamle piskesmæld. En tynd viskose, som krabber. Og den er eminent til at lave de her rynker i, fordi rynkerne ligger sig ind i piskesmældens egne rynker. Det her er altså lige baner og med en elastik i taljen. Og den har vi også lavet en video på. Og der har vi rynket på overlockeren, hvor man bruger en rynketrykfod. Man kan sætte på overlockeren. Man kan også få en rynketrykfod til at sætte på sin symaskine. Men så både sammensyrer man og rynker man på én gang, så ikke man skal bøvle med de der rynketråde. Det tror jeg også, I har prøvet at bøvle med. Den kan man godt komme op og slås med to rynketråde. Og så skal man sidde og fordele og fordele og fordele. Så der findes trykfødder til både overlockeren og symaskinen, som kan sammensy og rynke i et hug. Det her mønster er faktisk også en af Onions gode gamle. Den er her. Det er den, der hedder 50-19, og det er sådan lidt en tunika og en kjole. Og her er den lavet som kjolen med flæsen på. Vi har lavet en effekt her med at sætte skråbånd rundt oppe i kanten og vende skråbåndet fint rundt i hjørnerne. Så den kan afsluttes på flere forskellige måder. Og hvis man bor omkring Skanderborg lige nu, så er vi lige midt i et skybrud. Så hvis der kommer glimt eller noget, så er det simpelthen fordi jord og himmel og jord, det står i et, kan vi høre uden for døren. Har I meldt ind, hvor I kommer fra? Nu hørte jeg, at vi var over 200, så husk lige at skrive, hvor i landet I sidder. Det er så sjovt at følge med. Hvis ikke vi når alle spørgsmålene, så skal vi nok gå tilbage og svare på dem. Ja. Lone siger til mig, hvis ikke vi når at få svaret på alle spørgsmålene nu her direkte, så skal vi nok gå ind i alle kommentarerne og svare på dem senere. Der blev for eksempel lige spurgt på den, du har på, mønstret på den. Ja. Til jer, der lige er kommet til, eller hvis nogen lige er kommet ind forbi, jeg hørte ikke klokken, da I kom ind, det må I undskylde, men den dragt, jeg har på, er Onions 6026. Hele dragt med sådan lidt kimonoærmer, og det er pragtfuldt at have på. Og så har jeg lavet en lille ændring ved, at jeg har syet elastikblonde på, i stedet for en fast kant, som der er i mønstret. Ligger den under vores modeller? Det gør den nok ikke. Nej. Vi har ellers på vores webshop,
en modelside. Nu er den her måske ikke lige kommet på endnu. Når I går ind på vores hjemmeside, op i vores, hvad hedder det, kundeservice, kan du huske det? Hvad hedder det? Den hedder bare vores modeller. Nå, den hedder vores modeller. Der har vi taget et billede af de ting, vi har hængende i butikken. Og så kan I se, hvad er det for noget stof, hvad er det for noget mønster, hvad er der brugt af lynlåse, og hvor meget stof skal man bruge. Så det vil I altid kunne gå ind og blive inspireret under vores modeller, at man kan se, hvad vi har fået ud af de forskellige stoffer og mønstre. Vi har en med fra Trondheim i Norge. Nej, er det Hege? Nej. Nej, velkommen fra Norge op fra Trondheim. Og regner det også op i jer? Og Nykøbing Falster, Aalborg, Sønderborg. Nykøbing Falster, Aalborg og Sønderborg. Velkommen til jer. Silkeborg, Sønderborg, det er jo faktisk der, jeg tog min uddannelse ned på skrædderskolen nede i Sønderborg. Ja, her var lige lidt flere køkkentern. Det her er altså i en ny udgave, fordi det er faktisk en bomuldsjersey. Så det her er en stræk kvalitet, og derfor er den velegnet til at lave sweatshirts, hættetrøjer, kjoler og deslige. Kan man se, den er ternet, eller bliver den helt selvlysende? Her har jeg brugt de her smarte ribkanter, som er færdigproduceret. De findes i mange udgaver, og både bredder og med glimmer. Her er der med lidt guld, og forskellige farver har vi dem i. Her var en med hvide kanter. Og det giver altså også igen et flot, færdigt konfektioneret billede af, at tingene kommer ikke til at se så hjemmesygt ud. Denne her ligger også på en YouTube-video på Stof & Sys YouTube-kanal om at sy en sweatshirt. Og har I nogle af de der teenage-døtre, der skal i gang, så er det faktisk slet ikke et svært begynderprojekt, det her. Vi har også nogle med fra Færøerne og fra Bornholm. Ja, jeg glemte at få min sylineal. Min sylineal, den ligger op. Den fandt vi aldrig. Du ved, den ligger oppe i pakken på bordet deroppe, skulle den gerne. Så skal du blive stående der. Så bliver jeg stående her. Jeg render ingen steder. Jeg tager lige en mundfuld her. Ja. Der er rigtig mange spørgsmål. Der er en, der skriver, om man kan rynke på en overlocker ved at ændre differentiale og stinglængde. Det er et rigtig godt spørgsmål. Man kan faktisk godt rynke på sin overlocker uden at bruge rynketrykfoden. Hvis man skal sy noget sammen, hvor man har to ting, der skal passe præcis til hinanden, hvis man skal rynke 50 cm ind til 30 cm, så er det faktisk svært at bruge den rynketrykfod, fordi der kan man ikke sådan bestemme rynkemængden, uden i hvert fald at lave en masse forsøg, og det er vi ikke tid til. Så hvis det er en bestemt mængde, 50 cm, der skal rynkes ind til 30 cm, så vil jeg bruge min overlocker, så vil jeg sætte stinglængden højt op, og jeg vil sætte differentialen højt op. Og når jeg siger højt op, så er det op på stinglængde på en 4 eller 5, og differentialen op på 2. Så vil overlockerens transportsystem lave rynker. Og jeg kunne godt finde på at tråde min højre nåletråd med en kontrastfarve, fordi det er så den, jeg skal bruge som rynketråd, når jeg har syet det, så jeg kan passe nøjagtigt til, at jeg får min 50 cm rynket ind til 30. Så sæt en kontrastfarve i jeres højre nåletråd, og så er det den, der bliver jeres rynketråd. Fordi så har man en kant, der er klippet og lukket af, så man får ikke så mange travler, som hvis man rynker på symaskinen. Så man kan sagtens rynke på en overlocker, uden at have en rynketrykfod. Jeg kan ikke finde den, så du får den her. Ja. Noget af det giver... Noget af det gear, som vi bruger rigtig meget lige nu, og jeg har lige fået en ny stukket i hånden, så jeg skal lige forberede lidt, det er de her strygelinealer. Og strygelinealer er simpelthen en lineal, der ikke bliver blød i knæen af at komme i nærheden af et strygejern. Den har to rigtig gode funktioner. Hvor blev vores strygedutter af? Ja,
Jeg synes faktisk, det er rigtig, rigtig hyggeligt, det her. Jeg hygger mig med at vise de her ting. Så jeg håber, det her det er noget, vi kan fortsætte med, også når coronatiderne falder til ro. Fordi det er jo en rigtig god måde at få fat i jer helt op fra Trondheim og ud fra Silkeborg og fra Sønderborg og Nykøbing Falster. Så vi ikke er begrænset af, at vi holder til her i Skanderborg, hvor vi selvfølgelig har en rigtig dejlig butik, man kan besøge. Men jeg er helt sikker på, at det her det er noget, vi vil fortsætte med. Se, det jeg lige har gjort klar med her, det er strygelinealen. Vi tager lige et frisk stykke stof, så får vi ikke. Ader! Strømmen faldt på gulvet, men jeg tror, at det hele det kører endnu, ikke også, Emma? Jo. Ja. Så nu har jeg lige glattet mit stof. Men hvis jeg for eksempel skal... Kan man se ned på stoffet, Emma? Ja. Ja. Hvis man for eksempel skal stryge sømmen op med 3 cm her, så bruger jeg min lineal. Og nu har jeg simpelthen fået sådan nogle dutter her, fordi jeg har altså flere gange kommet for tæt på strygejernet med fingrene, og så ved I godt, hvordan det går, så brænder man nallerne. Så jeg kan simpelthen bukke mit stof, og så bukke den op til min... angivelse her. Jeg har alle centimeterne heroppe af, og så stryge her ind over linealen. Det tager ingen skade linealen. Så på den måde kan jeg få nogle præcise sømme, og med de her dutter på mine fingre, så kan jeg arbejde helt tæt og holde helt tæt ved strygejernen, uden at brænde fingrene. Sådan her. Så det er det, vi bruger strygelinealen til. Men den har også en anden god funktion. Og det var for eksempel, da vi skulle sy vores elastiktop her, for at få nogenlunde ensartethed imellem rækkerne, så brugte jeg linealens markeringer. Og grunden til, at jeg lige står og piller sådan, det er jo fordi, det lige er en frisk lineal. De skal lige prikkes ud i de her små dutter. Se den. Fordi den kan man så tegne herned igennem. Og her bruger jeg så denne her strygetus. Kan man se det overhovedet? De sorte prikker, det kan man ikke, kan man? Vi tager lige noget lilla og tegner på. Linealerne hedder strygelinealer, og dutterne de ligger under nyheder. Ja, det er en strygelineal. Hedder den. Og der er 2 størrelser i pakken. Nu den ene, den fløj afsted, da vi pakkede ud. Der er 2 størrelser med i pakken. Og de har begge 2 de her markeringer, man kan tegne igennem. Så hvis jeg altså skulle markere noget op her, jeg skulle sy efter, så har jeg den her hen igennem. Jeg kan lige tegne hurtigt et par rækker op her. Sådan her. Se, så har jeg tydeligt nogle spor her, fuldstændig nøjagtige, som jeg kan sy efter, når jeg skal for eksempel sy min elastiktrådsrækker med. Den her tus, jeg bruger, er jo en strygetus, så hvis jeg nu, for pokker, var kommet til at tegne på den forkerte side. Bummelum, vidste I, det var et Rune Klan show, det her. Jeg kan også trylle. Se, nu er det væk. Og så kan vi simpelthen tegne igen. Så... super god friksoni. Strygetus, den findes i pink og i sort. Og strygelinealen med de her markeringer, som kan tåle, at strygejernen går ind over, de er altså uundværlige. Og hvis ikke I vil brænde fingrene, så er de her strygedutter også rigtig gode. De ligger under nyheder. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad de hedder, sådan rent fagligt. De ligger under nyheder. Og alt det her, jeg viser jer, husk det nu. I kan gå ind på vores webshop, lægge det i kurv. I dag og i morgen kan I benytte jer af Sygecafé Maj som rabatkode, og så får I 10% på de ting, som ikke er nedsat i forvejen. Nej, det var strygelinealen, undskyld. Ja, så er vi ved at være ved den sidste model her. Ej, hvor jeg roder.
Og det er sådan, jeg har det. Mit systue, det er et stort rod, og det er sådan, jeg elsker at have det. Det er der, jeg kan være kreativ. Undskyld, men sådan er jeg. Men det er skønt, fordi for mig er det bare tegn på en proces og en udvikling, og have nogle gode timer ved symaskinen. Her er der en lille børnejakke, og den er syet i softshell. Softshell er jo en kvalitet, der er kommet på markedet her sådan inden for et par år. Og de findes i lidt forskellige udgaver. Dem vi har, det er det, der hedder 3-layer, eller 3-lag softshell. Så den har en forside, der kan tåle noget fugt. Så har den en membran, som lukker af, så det der fugt ikke trækker igennem. Og så har den en blød flis, så at det er rart at have på indvendigt. Og det betyder altså, at når man skal sy sådan en jakke her, så behøver man ikke at skal sy den med for. Så det er sådan en udvidet flistrøje, men som altså er vandtæt. Og vi har lavet en lille film om nogle specielle fif til at sy i softshell. For eksempel kunne jeg godt tænke mig at vise en super universal nål. Har vi den her? Nej. Jeg pisker rundt med Lone, hun suser rundt og finder ting og sager. Super universal nålen er rigtig god til softshell, fordi den der membran, der ligger i midten, den er sådan lidt fedtet, eller hvad skal man sige. Den kan godt få ens almindelige symaskinenål til, at man taber sting. Fordi sådan noget stof, når nålen skal bryde ned igennem, hvis den bare bliver forsinket en lille smule, jamen så fanger den ikke undertråden, og så får man et langt sting indimellem. Så de her super universal nåle, det er en teflonbelagt nål. Selve nålen er helt sort, og det betyder, at det teflon, ligesom I kender fra stegepander og sådan noget, at der glider tingene, altså den yder ikke nogen modstand. Så den er rigtig god at bruge, når I skal sy i softshell. Men inde på vores YouTube-kanal Stof og Sy, som I jo kan abonnere på, hvis I går ind på YouTube, trykker, skriver Stof og Sy, så kommer vores logo frem. Så er der en lille klokke i siden, og der kan I tilmelde jer vores YouTube-kanal, og så får man en notifikation, hver gang vi har lavet en ny film. Og det er typisk hver fredag. Hver fredag lægger vi en ny film op, og det er alt sammen syteknik, strikketeknik, hvordan bruger man denne her dims, og hvad gør man med det her, og hvordan renser jeg bedst min symaskine. Alle de ting ligger inde på vores YouTube-kanal. De gamle film kan I finde under playlisterne, så I kan blive opdateret den vej igennem. Var der et spørgsmål? Nej, det var ikke et spørgsmål. Emma har lige lagt link til vores YouTube-kanal ind i kommentarfeltet. Ja. Og det koster ikke noget at abonnere på de film. Der kommer lige et spørgsmål, ja. Og jeg vil også sige, at jeg runder snart af, så sidder man lige og brænder ind med noget, så er det lige her på falderæbet. Vi har haft svært ved at vurdere tiden i, jeg sidder og kigger, nej, det er det forkerte kamera. vi har haft svært lige ved at vurdere tiden i det her, men bare roligt, hvis I havde et ønske om noget, jeg skulle sy, så kommer det her helt sikkert igen, og så får vi bygget op på en ny måde. Der bliver spurgt først, om man kan bruge Mikrotex til softshell. Mikrotex nåle, ja. Mikrotex nåle er i almindelig stål, så de har ikke den teflonbelægning. Mikrotex nåle er sylespids i nålehovedet, og mikrotex er egentlig mest tænkt til fint vævede stoffer, silke og viskose og forstoffer. Så mikrotex er ikke den nål, jeg lige vil hoppe på til softshell. Et spørgsmål mere? Nej. Nej. Jo, ja. Så den vej. Så er der nogle af jer, der har været rigtig søde at lægge billeder op af jeres syprojekter. Og hvad siger du, skulle jeg køre denne vej? Vi prøver lige at se, hvad vej. Og hvordan er det med lyset her? Det er vist okay. Skal jeg tættere på? Ups, jeg tror, det er okay. Sådan der. Ja. Connie. Hej Connie. Tak for dit billede. Du har syet et fint betræk til din nye symaskine. Ej, hvor er det fint. Kviltet og det hele. Og her er der en, der virkelig skal i gang. Vender billedet forkert? Nej, det er rigtigt. Der er simpelthen lignet op her med stofstakker med mønstre på et projekt. Det er Birgitte, der bare er klar til at gå i gang. Jeg vil sige, at jeg synes godt nok, det er en trælstilling, alle de her dobbelthære. Får jeg mange dobbelthære, når jeg kigger herned? Nå, det må I skulle leve med.
Her var alle stakkerne med alle syprojekterne. Øj, en flot kjole. Sikke noget flot stof. Det er Trine, der har syet en kjole. Sikke fin kjole. Store blomstrede. Kan I se billederne? Giv lige et like, hvis I kan se billederne. Så har vi en fin sommerkjole her, der er fotograferet uden. Det er Gurli. Hej Gurli. Tak for dine fine billeder. Dejlige sommerkjoler. Herligt. Og en bluse. Det er Lis, der har været i gang med en fin bluse. Den kommer her. Og en BH. Wow. Det er Pia, der har været i gang med at sy undertøj med fine blonder. Super flot. Og hvad har vi her? Er det grydlapper måske? Nej, et legetæppe. Undskyld, er det ikke det? Skal jeg komme tættere på? Undskyld, jeg drejer lige, for jeg skal lige se, hvad der er. Jeg kan ikke lige se det på hovedet. Oh, shit. Nu trykker jeg på noget. Her. Næste projekt bliver et legetæppe, skriver. Nu fik jeg trykket, så jeg ikke kan se. Undskyld, jeg kan ikke se navnet. Kan du se navnet? Der. Det var Karina. Tak for billedet, Karina. Ja. Og en fin taske. Det er Maria, der har syet en flot taske. Ej, hvor er den fin. Med små prikker. Og nogle flotte, her er det i hvert fald grydelapper, ser det ud til. Det er Lisbeth, der har været i gang. Med lilla farver. Kan du lide dem, Lone? Ja, hvor er de fine. Og en flot halskant. Måske der er en, der har været inde og se en video om at sy ribkant ned i V-udskæring. Det har hun. Mm-hmm. Jonna har været inde og bruge en af vores YouTube-film om at sy rib ned i V-udskæring. Det der V, det sidder lige i skabet, Jonna. Det er skide godt. Og hvad har vi her? Det er Dorte, der har lavet en tunika med lommer. Rigtig fint. Med svaner på, tror jeg det er. Og en campingtaske. Det er Susi, der har lavet en sød taske, og der er camping. Se lige, hvor stoffet er fra. Hvor er stoffet fra? Det er nede for stof og sy. Det var da flot. Herligt. Altså, du skal lige huske, at jeg skal læse på hovedet, Lone, når jeg læser. Hvor er den fin med campingvognene. Lea har lavet en lille pigekjole. Og med sådan en scrunchies, tror jeg det er. I dobbelt gauche. Rigtig fint. Og I kan godt se billederne. Det er godt. Øj, en flot taske. Den har jeg set live. Det kan jeg se. Det er Annette, er det? Jo, det er det. Annette har syet en taske efter Szymanskis bog. Med flying geese og jeg ved ikke hvad. Super flot. Den er virkelig flot. Også indeni, for den har jeg set indeni. Connie har syet seje bukser her. Hvor er de fine? Det er til Mikkel, ser det ud til. Hmm, herlig. Sjov facon her. Hov. Tak. Så. Der er en postbørs. Jeg ved ikke, om du kan nå det, men den beige jakke over stativet, bare lige om, det kan du tro. Helt sikkert. Hvis der er nogen af jer, der ikke har været med fra start, der lige skal have opfrisket, hvad det er, vi har hængende over, så fyr endelig af på kommentarfeltet. Den beige jakke er den, som jeg præsenterede som en forårsjakke. Det er et stykke stof, som er flisagtigt. Det er ikke uld, men det ligner uld, så det er ikke bare sådan en almindelig termoflis. Og den er syet efter onions, var det 1050, tror jeg det var. Det står lige her. Onions 1050, som er et rimeligt nemt mønster at starte med at sy jakke efter, for eksempel. Det jeg har snydt lidt med, det er, at jeg har lavet sidelommer. På den måde her, hvor de er syet fast, hvor der kun er én lommepose. Og det gør, at man ikke har de der, der hænger og flapper. Og det har vi også en YouTube-video om, hvordan man laver de her fine sidelommer ind i sidesømmen, uden noget, der buler og flander og gør ved. Og så er den jo med de smarte
gode gamledags tryklåse på. Der er en lille effekt i, at der er en ternet belægning på. Der bliver også spurgt, om der bliver lavet sykurser i undertøj. Det tror jeg ikke. Jeg tror ikke, vi kommer til at lave sykurser. Vi har haft et trussekursus for et par år siden, men decideret BH og sådan noget, tror jeg ikke, vi kommer ind på. Så har vi lige her, der skal du klikke på hvert billede og lukke det igen. Der er nogen, der lige er kommet ind. Ja, så jeg skal klikke på hver enkelt billede. Ja. Så prøver vi lige at se, at der er lige nogle billeder, der lige er kommet ind lige nu. Ej, en flot kimono. Hvem var det, der havde lagt billederne op? Så du det? Det kan du se lige om. Hvor lukkede jeg den hen? Det er Gitte. Ja. Det er Gitte, der lige har lagt billeder op af hendes seneste syprojekter. En fin top her. Ej, og en flot. Er det ikke en jakke med lynlås? Lidt af forårsjakken, vi lige har snakket om. Den var der tættere på. Og her er en fin top, også med lidt forskellige mønstre. Det er vandfaldsbluse. Den har vi også en video på. Og en jakke. Og den kommer her. Nej, det er en anden jakke. Der er rigtig gang i jakkeproduktionen. Tusind tak for billederne, Gitte. Ja, nemlig. Det er spændende, at vi glæder os til næste gang. Ja. Jeg vil også sige tusind tak for i dag. Det har været rigtig sjovt det her, og det har været super god input I at komme med. Det gør altså bare, at vi får en dynamik i det her. Husk nu, I kan bruge denne her rabatkode i dag og i morgen inde på stofforsy.dk. Skriv ved, når I skriver jeres navn, der kommer en rabatkode frem. Sygcafé maj. Så får man 10% på de ting, man har proppet i kurven, bortset fra ikke forvejen i nedsatte varer. Men ja, der... Nej, du må måske godt lige sige, at man kan se videoerne fra starten, ja, når vi er færdige. Ja, og de bliver også lagt på YouTube lidt senere. Okay, ja, for lige lidt input herfra. Men når vi lukker af her, så kommer videoen til at ligge, så man kan spole i den og se nogle af tingene igen og igen. Eller hvis man har en veninde, der slet ikke har været med i dag, så kan man se det hele forfra. Og der bliver også lagt noget af det ud på vores YouTube. Så det har været rigtig hyggeligt og dejligt, I har været med for hele landet. Jeg synes simpelthen, det her, det skal vi gøre om. Så følg os på vores Facebook, så vil I kunne se, hvornår vi popper op med vores næste sygcafé. Tusind tak for i dag, alle sammen, siger jeg her fra Stoffers.